ko. Hatiin ko kasi ang bigat. Yan, pusi guys. Ang laki. O diba ang lalaki niya? Yan. Ang lalaki guys. Akala ko bato. Ayan o. Yan so, there's tin din ha. Hindi, oyster. So, nandiyat may utsa din ha. So. Ayun guys, pauwi na kami. Galing ng buka ng oysters. Ayan, hindi na frozen yung dagat guys. Kasi hindi na minus. Hindi na siya minus. Ayan, hindi pati masyadong malamig pero yung tubig grabe, sobrang lamig pa rin pag naisawsaw mo yung kamay mo sa sa tubig. Grabe ang lamig. So ayan ayan si Master nagbitbit ng oysters. Si Valdemar guys kasama namin nandoon na sa coach. Ayan. So ayan, pauwi na kami guys. At saka kakaratihin yung oysters. Ito iblik min man for di min stoler der ma biscuit. Oj. Så vår steg på där, det blev biscuit nu. Var är Valdemar hen? Är han väck? Ha? Jeg kigger på os. Hvor er Valdemar? Min mand et øjeblik. Hvor er Valdemar hen? Er du der? Hej Valdemar. Hallo Isa. Nagdiwalwal na yung bira ni Valdemar. So ayan na guys. Pauwi na kami. Ima, hvor er du? Hvor er du hun? Hello Isa. Uwi na kami guys ni Master kasi magbe-bake si Master ng cookies dadalhin sa trabaho. Di du skal bage cookies. Nej, det er, hvad hedder det? Det er de der, hvad de hedder? Amerikansk nogen. Det cookies. Nej, Hvad er det for noget? brownies. Brownies. Yeah, magbe-bake siya guys ng brownies. I dag? Chokolade. Ej, i morgen tror jeg. I morgen? Jeg tror jeg. No, okay. Mag-bake siya guys ng brownies. Exciting guys, kung masarap. Det er spændende om det smager godt. Det gør de. Hva? Det tror jeg, de gør. Okay. Min mand, skal du prøve at spise oysters? Nej, Jo, jeg kan ikke lide det. prøve. Ja, jeg har smagt Guys, ost. sinabi ko sa kanya na subukan niyang kumain ng oysters. Masarap. Sobrang sarap kaya. Smager af østers. Ja, det smager godt. Nej, Du skal bare prøve. jeg Vel? må spise. Master, hvad så hvis vi ikke har noget penge mere? Så er der hellere spise græs. Så skal vi spise oysters. Hvis der er kun oysters tilbage, så de skal nødt til at spise oysters. Ikke? Du skal bare prøve min mand, fordi du... Jeg har der for mange år siden, jeg kan huske, hvor forfærdeligt det er. Hvorhen? Hjemme. Der er mig. Vi lavede det i år. Jeg kan ikke huske. Jo, Du har aldrig prøvet. jo, vi har prøvet mange gange. Mange gange? Jeg prøvede det nogle gange, men nok til at synes, det var forfærdeligt hver gang. Nej. Det er bare godt. Og så hvad havde det det? Jeg regner ikke så meget der. Det hele taget ikke så meget til sådan noget fra havet. Men hvorfor når man køber det, det er så dyrt? Det ved jeg ikke.
Jeg tror også, dem der spiser... Jeg tror, det er rigtig mange danskere, der spiser de også. Ja, jeg tror, de spiser det, fordi det er fint, og så synker de. Hvad synker? Sammen. Hvad synker? Nej, du skal bare Det er nyde. ikke noget, man kan nyde. Du skal bare nyde Jeg det. tror bare, det er for at være fint. Nå. Er det ikke den der, der plejer at have skaldyr, når det er om sommeren? Jo. Er det ikke det? Ja, men man skal også have rigtig meget snaps til. Ja, For- men man skal bare bruge den der stråen, og så... Ja, danskere, de drikker snaps til, det er for at få det til at glide ned. Tag smagen. Nå, den er god. Den er rigtig god. So, ayan guys. Ayaw daw niyang kumain ng oysters. Ang sarap-sarap ng oysters. Saan na yung aso namin? Hindi lang kasi sila sanay guys, pero mas mayroon ding mga dancer na kumakain ng mga ganyan. Oysters. Yung mga sanay sa sa tabing dagat. Yun, alam nila yun. Kumakain yan sila ng mga ganyan. Tapos kumakain ng isda. Si Master hindi masyado kumakain ng isda. Du spiser bare rollspita. Rødspætter, ja. Ja. Yan lang guys. Og hvad hedder det? Den anden der. Er det havkatten? Hawkat, ja. Rollspita, også den der tawag ng hawkat. Så kan jeg godt lide sej. Magsay. En mørk sej i kokos, når du laver det. Yeah. Tapos gusto niya guys yung yung parang ba hindi po no din den der hvid kød. Det er torsk. Ja, den der torsk. Ja, den kan ikke tåle at blive kogt til. Den der torsk guys, gusto niya yung yung gagataan. Yan, gusto niya yan. Tapos gusto din niya yung ginataang manok. Yan, yun lang yung mga isdang kinakain niya. Rospita, yung guys, yung isda na malapad. Yun. Yun lang yung kinakain ni Master. O, diba? Yan. Pero sinamahan niya ako guys manguha ng oysters. Tapos nagkalakad-lakad din yung aso namin. Boy, duhin Baldima. Hello, Isa. Hello, si Baldima guys, ayun sa likod. Han har jo næsten ingen plads om. Ha? Så han har næsten ingen plads om. Der er muslinger No, over det fordi hele. der er oysters der. Ja, No. Stop it soon. Kawawang aso. Inanuhan yung lugar niya. O, diba? Malapit na kami, guys. Akala ko iinit ngayon. Hindi naman uminit. Ito, there's sol in skin, ay de. den skulle skinne her fra klokken 1 af. Så den skulle være i gang med at skinne nu. Sådan er det ikke gået. Di ba, Mag? I morgen skal vi- Sugat? There I you go. morgen skulle det være solskin hele dagen. Eh? Ja, i går, ja. Di ba, sugat? There you go. Jeg er bare altid træt, når jeg kommer hjem fra arbejde. Ja, det er rigtigt nu. Jeg har været op en hel dag. Ja. Ja, det er Jeg væk ud rigtigt. og ringe 2:30 om morgenen. Hvad? Så jeg er væk ud og ringe 2:30 om morgenen. Det er også hvor tidligt. Ja, det er godt lige for fisken. Ayaw na problema. Yun din the fisk. Og så selv få en kaffe. Yeah. Ayan. Malapit na kami guys. So, bye. Hello, Isa Baldima. Baldima, what are you doing? What are you doing?
Egos hon. Egos Valdemar. Master vår chaufför, Egos. Yeah. Ikke lige at køre den her vej, min mand. Det er bedre at køre den store vej. Er det ikke det? Du plejer at køre den her vej. Der kører vi lige så stille og tager det roligt. Ja. Der er plads til, at vi kan bare køre lunde afsted. Hvad? Så her er ikke nogen, der kommer og er træt af, at vi kører langsomt. Jeg kan godt lide bare at køre her. Tænk på det, det er det område her, hvor jeg gik ture i før. Der er både herude. Ja. Så, Men når man har travlt måske, så det er ikke en god idé at køre den her vej. ja, vi kan køre så stærkt. Hvad er det for noget, du laver der? De snakker. Snakker der midt i midten af den her vej? Ja, ja, ja. Det kan folk ud på landet. De har altid lige. De skal lige spørge, om det er rigtigt, det de siger om naboer. Det er rigtigt. Det er sådan, det er. Men man, det slatter. Ja. Ude på landet, det slager Det fuldstændig slatter vanvittigt. meget. Ja. Ja, det er rigtigt, hvad de siger om hende der. Er det rigtigt? Ja. Ja. Vil du bare, at hende der, bla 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 bla. Ja. Ej, det slatter meget også med nogle danskere. Ja, Ikke? jo. Især herude på landet, Ja. hvor folk kender hinanden. Mm. Så slager så ja. Kami guys, say bye min man. Hej hej. Bye bye.